Jo, hvad så alle sammen? Velkommen til den her Minecraft-video. I dag, der sidder jeg sammen med Krokken, a.k.a. Ludomanisme. Og vi vil lige lave en hurtig, simpel, men effektiv guide til, hvordan man klarer sig igennem C-blokken. Og bliver mega rig, ja. Det er trods alt det vigtigste. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte herovre ved shoppen. Medmindre du havde andre tanker. Nej, lad os starte på shoppen. Ja. Her kan du, som ordet shop giver sig selv, der kan du sælge og købe. For eksempel kan man købe æbler eller sælge melonslices, som jeg lige kom til at gøre. Ja. Ja. Heroppe er donator-shoppen, men det er meget pay to win, så ja. Den har vi ikke. Men det er sådan noget, du kan købe via, hvis du skriver /buy i chatten, så kommer der en menu frem, men det koster rigtig penge, og det skal du lige have dine forældre med ind over, sådan noget vis, ikke også? Det er noget fis. Men hvis du har lyst til det en dag, eller kan sig i følelsesgave, så kan du jo eventuelt det, ikke? Ja. Ellers er du inde på den her lille pad her, man spawner, og så er det jo egentlig bare det. Nu er det jo også ved at være juletid, så det er et potentielt ønske. Det er rent nok, det er rent nok. Nå, skal vi tage den... med kæmpe strength eller noget? Skal vi tage den fra højre, eller bare casino direkte? Vi tager casino. Noget til danske spil her. Jamen, jeg giver en introduktion. Det her, det er jo så det, man kalder danske spil, ikke op? Det kan du se, det her, så nogen som mig, vi sidder hele dagen og taber alle vores penge, det er ikke så godt. Men hernede, hvis man lige kigger ned hurtigt, det er jo her vagten, de ryger hen, når de dør til os fangere. Ja, så ryger de hernede, så skal de mine et antal blocks for at komme op igen. Jeg er rimelig sikker på, det er 500 blocks med en stenhakke, eller en... wooden pickaxe. Ja, wooden pickaxe. Så det er lidt træls for dem jo, men så kan vi jo stå heroppe som fanger og lære os med, at vi fik nakket dem. Indtil din dag kommer op igen, og så kan vi jo nakke dem igen og sådan noget fis. Ja. Og så hvis vi bevæger os herindad, så se her, det her, det er polet-shoppen, som Goofy gerne lige vil demonstrere. Der kan man købe en iron polet for 250, en guldpolet for 500 og en diamond polet for 750. Det er alt for dyrt. Det er det. Inflation. Men som man kan se, så er det virkelig rigged. Der er 50% chance for, at du får en tredjedel af dine penge tilbage. Ikke de bedste odds, men jackpotten er dog på 20.000. Skal jeg spille den? Ja, kør den. Booyah. Skal vi lige se, hvor dårlig den er. Nej, der er kørt jackpotten forbi. Ej, hvad sagde den? Jeg tjente. Gjorde du? Jeg fik en emerald. Så det her, man vinder alle sine penge, ikke? Det er jo en risky måde at komme op på. Men man kan jo vælge at tage den. Ja. Nå. Ja, så... Skal vi bare komme videre til nogle celler her lidt? Det tænker jeg. Forklar lidt om det. Så er der celler hernede. Nu lader det til at være et meget populært steder. I kan finde dem rundt omkring ud over det hele. Der er cellegang der. Der er celler dernede. Det er noget i kloakken, det er til lidt mere tryharder. Ja, det er hvor alle de farlige typer sidder. Ja. Og ellers så er der bare cellerækker ved hvert hjørne du kigger til. Jeg tænker, vil du demonstrere en celle? Nu tror jeg så en ledig en heroppe et sted. Hvor i alverden var den? Her. Ja, her har vi en. Du kan jo se, den koster 300. Og når jeg køber en dag her, nu har jeg godt nok ikke de penge til flere end en dag. Men så, nu har jeg jo købt den i en dag, så hvis man kan komme ind for her, så kan du adde dine venner ved at skrive i chatten /ce-add, og så navnet på vennen. Som i mit tilfælde er Black Jair. Ja, det er mit navn. Ja, og så har han simpelthen add til min cell, men det skal man passe på med, fordi de er jo trods alt en fængseltøber. Ja, jeg er en farlig type. Game og raid. Så det kan jo være en dag, han vælger at tage alle mine ting og så ud. Det vil jeg ikke kunne finde på. Det er jo... Men det er jo sådan der, man skal finde en god marker, man rigtig stoler på og kan være sammen med herinde. Det prøver at klare sig igennem fængslet og ud i friheden igen. Men ja, det er jo sådan selv, de fungerer. Så er vi kommet herhen, og vi står lige ude for spawnen, hvis du fortsætter en lige linje til venstre for casino. Og vores celle ligger et sted derovre, jeg ved ikke helt. Men jeg ved, at Krokken, han vil lige vise celler. Og lidt om safe zones og sådan noget. Men det her det er jo safe zone, de her to sider her, så er der det her sted her, det er farligt PP, hvor man ligesom skal ind til portalen. Der er selvfølgelig også PP ind i portalen, når man går derind. Så det er jo komme hurtigt ind til selvmæssige ting. Men det her det er jo som at kæmpecellerne, hvor man ligesom, det har man adgang, alle kan gå derind selvfølgelig, men man har adgang til at købe en lidt større celler inde. Jeg skulle mene, cellerne de er 3 blocks længere derinde, hvilket giver en god fordel for at lave nogle ulovlige ting derinde, som vi kommer til at forklare her senere. Og så det er jo det man kunne få via /buy, hvis man har købt et rank via /buy, hvert chemist eller legend eller titan, de tre der er. Og ja, det er jo egentlig det.
Så er der normalt celler herover, men dem har vi jo gennemgået. Så tænker jeg, at vi skal komme videre til vagterne. Og nu står vi tilbage i spawn. Og vi vil lige vise jer noget om vagterne, og hvordan det foregår. Så vagterne, det er egentlig sådan nogle, der er her for at kontrollere orden og fred i fængslet. Og du kan enten finde dem rundt på mappet, eller også så befinder de sig inde i sådan en vagtstue. Jeg ved ikke, om man kan læse det, men der står vagtstue. Der er en der, og så er der en på den anden side af mappet. Der til venstre for cellerne. Ja, det er den, de befinder sig allermest i. Det er også den, der bliver kaldt den store, mens den der den bliver kaldt den lille. Yep. Så er der vagtgang. Det er egentlig bare en kort lille introduktion til dem. Det er et sted, hvor vagter kan gå. Hvis du har en bue, kan du skyde dem ned. Men fanger kan ikke komme derop. Nej, fanger kan ikke komme derop. Prøv at se, hvis jeg går herover til den her stige, så bliver jeg bare smidt ned. You are not permitted to enter this area. Det er egentlig meget simpelt. Så har de også sådan nogle her vagtposter. Nu kan vi lige gå lidt tættere på dem. De kan, som der står, kun aktiveres af vagter. Og de giver vagter loot. De kan få brød, penge, poletter og vist nok også nogle specielle heads, som skulle kun være adgang til dem. Og man kan jo altid, hvis man har lyst til at spille på vagt i stedet for fange, så kan man altid holde øje med Discord, når de søger nye vagter, og så lige holde øje med det, og så kan man smide en ansøgning, og så koster det dog 600 kroner at blive vagt. Men det er jo noget, man selv lige må vurdere, om det er noget, man kunne have lyst til, i stedet for at spille fange. Ja, i min mening er det worth it. Desværre bliver jeg afvist. Ja. Nu står vi her igen, og vi vil egentlig gerne vise jer lidt om ISO. ISO befinder sig herover, og her kan du blive sendt til afsoning af vagter, hvis du gør noget ulovligt. For eksempel, hvis jeg lige slår lidt på kroppen, ja, det gør ondt, så vil der komme en vagt her, og så vil de så dræbe mig og sætte mig i ISO, så jeg kan sidde lidt til afsoning der. Lige tage en chillpille hurtigt og lige slappe det af i et par minutter, og så bliver man jo løsladt igen. Men så kan du være heldig at have nogle mates, der lige er lidt gavmilde og betale dig ud. Ja, hvis du skriver /k eller /kaution i chatten, tror jeg, man kan skrive. Så kan du finde din mates ansigt og se, hvor meget hans kaution den koster. Og så kan du betale ham ud af isolationen. Lige pt. At der vist nok ikke vagter på. Man kan altid tjekke via /list. Desværre ingen vagter online lige nu. Men hvis der var en vagt, ville de nok have sat mig i ISO for at slå på kroppen. Ja. Så skal vi ikke bare komme videre? Skal vi komme videre? Jo. Lad os gøre det. Nu står jeg her alene, fordi Krokken, han sidder lige derovre og miner, og det vil vi lige give en lille introduktion til. Minen kan findes lige ud fra spawn, lige ud fra midt, og du kan finde den ved vagtbot 3, eller ved minernes skiltet. Herinde kan du, som sagt, mine efter jern, kul og sten. Det er lavet sådan, at man ikke kan x-ray, så altså, du kan ikke se, hvad der er kul og hvad der er jern. Du ved, der er ingen grund til at prøve. Præcis. Altså, du ved bare, at det er et sten, og så er det tilfældigt, hvad der dropper. Og det er jo ligesom her, du tjener dine penge til, for eksempel at lege din celle i de dage, du nu gerne vil have den, så den ikke udløber med alle dine ting i sig. I den. Præcis. Ja. Lige det er der andre måder på, det forklarer vi efter. Ja. Lige her på overfladen er der dog kul og vist nok også jern, men det er nok blevet minet, som man lige kan tage. Men ellers så prøv at se, så er der sådan nogle traps. De er rigtig farlige, pas på at I ikke falder i dem. Ja, prøv at se, for eksempel nu, hvis man kommer til at gøre sådan her. Ja. Og der er faktisk også, forresten, der er 2 miner, en bag ved den anden. Og udover det, så er der også en sugar en helt tredje en. Der er jo også en helt tredje en til dem med rank. Medchemist mine. Og de ligesom har lidt højere procenter for at få noget bedre, som kul og iron, de kan sælge for nogle penge. Ja. Ellers så kan du craft dit iron til iron gear og prøve at nakke nogle fanger med nogle ting. Eller camp nogle steder eller noget. Ja. Men hernede er der sugarcane farm, og det gror i vanilla speed, og er fuldkommen lovligt at høste. Modsat andre ting, som vi kommer ind på lige om lidt. Men når man så har høstet, nu skal jeg lige have 32 sugarcane her, så kan du lave det om til sukker, og sælge det i spawn. Nu går jeg ikke lige derhen, fordi der er et langt stykke her. Men 32 sukker burde vist nok gå for $16. Så der er lige en lang vej endnu. Men
til de Man skal jo nok nå det på et tidspunkt. Ja, de 50.000. som man jo skal bruge til rank up. Det forklarer vi jo lidt om her senere. Ja. Og så er der en lille sidste ulovlig metode, som vi lige vil vise. Nu har vi jo simpelthen lige fundet sådan en lille celle her, hvor vi lige har opdaget, at der er en, der har glemt at lukke døren. Vi tænker, at det er perfekt til lige at demonstrere, hvordan man kan tjene lidt ulovlige penge herinde. Det skal man passe på med, fordi det kan vagterne opdage, og så kan de rense af hele en celle. Lige præcis. Men ja, her kan vi se, han er i gang med at farme noget det ulovlige weed her. Det er en af de ting, der er strengt forbudt herinde i fængslet. Strengt Det virkelig. Vi kommer til, hvor man kan sælge det lige om lidt, men det kan man simpelthen gro i sin egen celle. Med lidt vand og noget, som man kan købe nede hos BM. Hos en... der står dernede, ikke? Ja. Ja. Så skal vi ikke bare gå derned? Jo, vi kan prøve at gå ned. Vi skal i hvert fald skynde os ud, for vagterne ser os sådan. Så, løb. Nu står vi her, og lige til højre for lille vagtstue, der finder man simpelthen det her hold afstandssted. Og hernede kan man sælge ulovligheder. I skal skynde jer, og husk at skynde jer ned, for vagterne lige ser, altså kommer ind og nakker Ja. jer. Så vi skal lige skynde os ned her, så vagterne ikke ser os. Her, Nu skal vi se. den anden sluse fra bunden, den næst sidste, der er der et hul, hvor man kan komme ind og finde den her latter. Og så kravler vi næsten op ad et toilet. Det føles sådan noget. Men Det er fint. så hvis man Og det her, hvor man kan have brødet på sig jo. Ja. Det er jo ulovlige brød, man har craftet sin weed om til. Det kan man sælge lige herinde hos Frank. Nej, Frans, undskyld. Ja, Frank simpelthen. Så kan du se prisen her. Ja, der kan du sælge 16 brød for 7.500, eller et brød for 4. Ja, det er jo tydeligvis bedre at sælge 16 brød for hele $100 mere ud af det. Men ellers så tror jeg ikke, det gør den store forskel. Nej. Men Jeg tror, man kan også altid samle en gruppe mennesker heroppe og få craftet noget iron gear, mine sig til noget iron gear. Og så stå heroppe og vente på, at folk de løber med ting. Ja. Det er jo fængsel. Det er fængsel. Så det er nogle beskidte mennesker, der sidder herinde. Det er der jo grunden til, så hvorfor ikke fortsætte de grundigere? Kan I se, hvad jeg mener? Og der er faktisk også et andet sted. Se, der er lidt døde mennesker rundt omkring. Det skal vi bare lige ignorere. Men ja, som det jeg er, hvad der er i gang med at sker sige, der er faktisk også et andet sted. Man kan sælge brød, men det må I selv gå rundt og lede efter. Ja. Og ellers, så vil vi lige tage et smut forbi det sidste. Det sidste? Lille bitte Det sidste, som vi vil gennemgå. Yep. Så nu vil Krokken lige fortælle kort om rank up. Der er egentlig ikke så meget til det, men stadig godt lige at få en lille tutorial. Nu kan I jo se, vi er jo det man kalder C-fængslet, som er den værste blok. Og så er der jo B-fængslet og A-fængslet. Det kan man se i chatten, hvor der er nogen, der står B, andre står der A, kan du... og andre står C. Ja, og så kan du skrive med en masse forskellige folk derfra og sådan noget. Lige præcis, det er all chat. Til det. Jeps, det er hyggeligt. Så hvis man bevæger sig herover lidt bag i spawn, så der er sådan et skilt her. Pris for rank up. $50.000. Det er dyrt, det er det. Men sådan, der skal jo være noget grind for, ikke? Men så, måden man skaffer det på, man kan jo tage en de der lovlige måder, men så skal man passe på vagterne. Ellers så kan man tage den søde fange måde at tage i minen, eller sugarcane farmen, eller måske Carlac Quests. Ja. Nu befinder vi os i vagtforten, som kan røves lige om lidt. Og det fungerer sådan, at jeg har et koben. Så højre klikker jeg på den her kile. Den gik i stykker. Men så skal jeg så vente på, at den tæller op der i bunden. Og så får man sådan noget rigtig godt loot her. Vi kommer nok ikke væk med det. Nej, der er alt for mange vagter. Der er alt for mange vagter. Men det er sådan, vagtforten. De var hurtige.